Det er en skrøne at tro, at man bare kan drysse al sin aske rundt omkring i haven. Og det gælder altså både den aske, vi har for grillen eller inden for brændeovnen. Det, der er i at smide aske ud, det er, at det kan simpelthen lægge et stort lud lag, hvis man lægger for tykke lag ud i sin have. Den her lud gør simpelthen, at jorden, du skal dyrke i, den ikke længere kan dyrkes, fordi du får en jord, der er alt for basisk. Det næste problem, det kan være, at der ophober sig affaldsstoffer som tungmetaller i brændet, som dernæst sidder ude i det her aske, som du spreder ud på din jord. Hvis du ikke kan garantere for, når det gælder brændeovnen, at du brænder med rent brænde, hvor du ikke har været inde og putte enten aviser eller andre typer reklamer eller plastikmaterialer med i brændeovnen, jamen så kan der være affaldsstoffer i den aske, som du ender med at putte ud i haven. Blandt andet også tungmetaller, som ophober sig i træet ad åre, og dem får du så spredt igen ud i haven, når du drysser den ud. Så det er i hvert fald også et no-go, når vi taler om køkkenhaven og spreder den her type aske ud. Typisk, når jeg brænder af i min brændeovn, så får jeg en hel aske spandfuld på 14 dage. Det vil sige, at jeg har alt for meget aske i forhold til den have, jeg har til rådighed at dryste overhovedet ud på. Så alt i alt, så vil jeg altså anbefale, tag din aske, pak den ind, når den vel og mærke er blevet kold som her, og lige hæld den op. Og pak så din aske forsvarligt ind i avispapiren, og vupti op i en affaldspose. Og afsted i affald med den.